Halløjsa. Ah, ja, velkommen hjem til mig. Så blev det igen tid til at optage en episode, og jeg sprang jo over i sidste uge. Så jeg ved, at der er nogle af jer, som gerne vil have, at jeg kigger ind igen. Og det gør jeg selvfølgelig. Jeg er ikke frisk. Jeg har simpelthen ikke haft kræfter til at slippe alt mit hejs over ved mit skrivebord, hvor jeg plejer at sidde. Så jeg sidder her i dag, og det er også fint nok. I kan godt, jeg ved det ikke, måske I ikke kan, måske det er bare mig selv. Jeg synes jo, jeg ligner noget katten at slippe med ind, men det bliver bare ikke bedre. Og jeg skal jo ikke sidde her, fordi jeg ser pæn ud. Jeg skal jo sidde her, fordi vi snakker om strik. Så det er sådan, det bliver i dag. Velkommen til. Det er min episode nummer 173, og jeg har igen været dygtig at lave en lille notesoptegning. Nu skal jeg så se, om jeg kan huske at bruge den. Tak til jer, der er nye, og tak til jer, der kommer igen. Jeg har strikket en lille smule, men ikke så meget, som jeg kunne. Det har jo stået slidt, eller det står jo skidt til med min krop. Så der er en lille smule, ja. Jeg kan ikke så meget, som jeg gerne vil. Men jeg har da lavet lidt, og jeg synes, vi skal starte fra en ende af. Det første punkt, jeg har skrevet på min bog, det er faktisk ikke det, jeg skal starte med. Nu skal jeg lige lade være med at sidde og kigge for meget væk. Hvad skal jeg i gang med? Ja, jeg kan starte med at vise, at jeg har strikket videre på de her strømper, der hedder Gudrun, som Christina Birk har designet. Og jeg kan intet, altså jeg kan kun sige godt om opskriften. Simpelthen. Den er super hyggelig at strikke. Den er nem at gå til. Og den er faktisk, ja, der er ikke så meget at sige til det andet end at personligt, så har den altså taget mig lang tid. Om det er fordi jeg har ondt i hænderne eller hvad, det kan vi godt lade være usagt. Der igen, det er ikke opskriften, der er noget galt med. Hold kæft, jeg synes det er langt, altså det tager lang tid at strikke. Jeg strikker dem jo i det her dejlige blå garn, jeg har fået af Esther. Glimmer garnet, og derfor så er jeg jo med i Glimmergåskald. Og jeg har stadigvæk formået at gemme den her, så den ikke er væk. Hvilket jo er et mirakel i sig selv. Men jeg er nået hertil nu, at jeg er på vej til at gøre denne her hælekonstruktion næsten færdig. Jeg er ved at tage ind igen, og lige om lidt så møder indtagningerne hinanden. Dut der. Og så strikker man rib et stykke mere, og så går man over til glatstrikning. Så jeg har nået sådan et stykke på dem her, og så bare for at I kan se hele konstruktionen. I har ganske givet set dem hos nogle af de andre podcaster også, det er jeg ret sikker på. Men den ligger rigtig fint, og det der jo er godt ved den her hele konstruktion i forhold til mig og min fod, det er jo, at jeg har jo en super høj vrist. Og der bliver altså mere stof her, som så kan rundt om hele min fod. Og så stadigvæk have en hæl, som sidder ordentligt. Så nu er det bare at strikke videre, indtil jeg skal have lavet to. Det bliver rigtig pænt. Jeg strikker den på pind 2,5. Jeg ved, at Christina også har lige her, hvor det havde været den her uge eller sidste uge, der kom hun med den version, hvor det er lige nummeret tykkere garn. Og det kan godt være det, jeg går med fremover, hvis jeg skal strikke dem, fordi pæne som de er, gode som de er, og jeg har også prøvet dem på min egen fod, og de sidder super fint. Kæft, hvor er det røv og nøgler at strikke. Jeg beklager, Christina. Det er fandme kedeligt. Nu skal jeg passe på, jeg ikke... Nu laver jeg ballade her. Det er kedeligt, fordi der er jo i sagens natur... Så strikker man jo x antal masker hele vejen rundt, og så starter man på et tidspunkt med at strikke rib her. Og så på et tidspunkt begynder man så at lave udtagningerne til hælen. Men de der udtagninger betyder jo, at der kommer flere og flere masker på pinden. Og altså for mig har det haft den virkning psykologisk, at det bare tager enormt lang tid. Jeg har jo nærmest været en hel måned om at strikke den. Nu er jeg jo også strikket på andre ting indimellem. Det ved jeg godt. Men fint skal det være, og fint bliver det. Det glimmer, og det er meget fint tætstrikkede masker, og der er ikke noget, de kommer til at passe så fint.
Og jeg kan kun anbefale det. Altså, men man skal lige have lidt tålmodighed, fordi det tager altså lidt længere tid med den der bue der, eller den der ekstra mængde masker. Så ja, dem har jeg strikke på. Og jeg hygger mig med det. De får lige, altså jeg giver dem lige et skud hver dag om aftenen. Men jeg må også indrømme, at jeg har også, det kan måske også være med til, at det har taget lidt ekstra tid, for på begge strømper har jeg oplevet at lave fejl, hvor jeg måtte pille op og begynde forfra, fordi garnet er mørkt, og jeg er stadig blind, og når det så er aften, så har jeg ikke kunne se. Og der har jeg altså haft lavet nogle, jeg har haft glemt nogle ind- og udtagninger, og har sprunget nogle runder over og sådan noget, så det tager det jo, det gør det jo ikke nemmere at strikke et par strømper på rekordtid. Så det må jo siges at være et par januarstrømper. Og det er garn fra lager, så de opfylder sikkert alle mulige strikkesamstrikskrav, men jeg er ikke med i nogen samstriks lige i øjeblikket, fordi jeg har jo masser af liggende, hvor jeg bare har måttet kende. Jo, jeg er med i glimmergåsen, men det er jo kun garnet alene, der afgør det, så det er jo nemt nok. Men det der med at blive færdig med noget, ja, det er jo lidt, det kniver lidt i øjeblikket. Hvad skal vi så tage det næste? Det næste, jeg så lige skal vise jer. Jeg har også fået strikket en lille smule på. Jeg viser det bare lige op. Bommelum, mit dynetæppe, dormetæppe, hvad man skal kalde det. Jeg kan faktisk ikke huske, om den her den sad i sidst, men den har lige fået et par riller mere. Men jeg blev grebet af mit andet tæppe, så derfor så røg det her pludselig hen i skammekrogen igen. Men det får sådan også lige et par striber ind imellem. Og det er jo det tæppe, som er strikket i linrul, og så med et følgetråde og alt muligt andet. Jeg vil ikke gå mere ind i det i dag, fordi jeg har fortalt og vist om det flere gange, og også her var det sidste gang, eller lige over nytår. Så det behøver vi ikke bruge så meget energi på. Jeg vil bare lige sige, at jeg har strikket et par riller på det. Og nu kommer det, hold jer lige for ørerne, ikke? Fordi jeg har ikke tænkt mig at rejse mig op, og har jeg mere eller mindre ikke noget plads. Så godt. Så har jeg strikket, fordi jeg blev virkelig grebet af mit dominotæppe. Så det har jeg givet en ordentlig skud. Og der har jeg fået strikket en hel masse på det. Jeg kan sige, at jeg har sidst, jeg har strikket, og jeg viste jer, der havde jeg strikket næsten to baner. Så jeg har strikket den her firkant her. Den her firkant. Og så har jeg strikket hele den tredje række. Der mangler jeg kun to firkanter. Så har jeg strikket hele den her stribe her. Og så er jeg gået i gang med nogle flere striber hernede. Fordi det er lidt sjovt bare at sidde og skifte. Ikke? Så jeg har hele den her. Jeg har faktisk fået strikket 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 firkanter. Det skulle da meget godt gå. Fordi jeg jo også har lavet andre ting, ikke? Men ja, altså. Og det er måske nok, fordi jeg glæder mig ret meget til, at det bliver færdigt. Og så er det nemt at sidde med de her firkanter, men jeg kan også godt mærke sig ind imellem, så får jeg pludselig nok, og så er det simpelthen så kedsomt, så er jeg nødt til at finde på noget andet, ikke? Og så er det jo godt, man har masser af andre projekter, man er i gang med. Men det har jeg fået strikket rigtig meget på, og det kører jo bare derudad. To forskellige tråde, og der er grundgarnet også linwool, og så med forskellige følgetråde i alle mulige farver, som gør, at de der basisfarver så skifter, altså så kommer der variation, fordi at striberne, ja, ikke, I ved hvad jeg mener, det der med at finde de rigtige ord. Det glæder jeg mig til at blive færdig. Det er også nemt at sidde med, fordi det fylder ikke så meget i sofaen, eller i stolen, hvor jeg sidder nu. Det sidste, jeg har strikket aktivt på, det er jo min. Jeg gik i gang, det var mit kroningsstrik. Tronskiftestrik har jeg kaldt det. Og det er jo strikket, det var det her garn, jeg fik op fra Rosario 4, Romaria fra Portugal, og jeg fik det op fra Henriette Kilderik. Og jeg er nået
hertil. Det var, hvad jeg nåede at strikke på de før, altså den dag, hvor der var tronskifte, og så lige dagene efter, nogle få dage efter. Og det, altså, jeg har talt med Henriette, så hun ved, hvad det er, jeg har tænkt mig at sige nu. Og der er både godt og dårligt. Jeg har alle de gode ting til at starte med ved at sige, at det er super lækkert at strikke i. Det giver et rigtig dejligt stof, og det lægger sig pænt. Og jeg strikker midt på en pin 4, en halv, ja. Og altså, nu, jeg kan jo godt lide at strikke på metalpinden, og den måde, det føles at strikke på med, det er ligesom, når man strikker, for mig i hvert fald, ligesom når man strikker på det her Roma. Det kører bare. Bam, bam, bam. Og det kan man jo se, fordi jeg er jo ikke den hurtigste strikker i klubben. Så jeg har virkelig, jeg kom godt i vej. Men der er et lille men. Og som sagt, så har jeg talt med Henriette om det, så hun er godt klar over, at jeg påtaler det. Og vi blev enige om, altså jeg sagde til hende, jeg har på ingen måde lyst til at sidde og sige noget dårligt. Fordi det er ikke min intention at gøre hende ked af det, eller gøre noget. Altså ja, ikke? Det er klart, det påvirker jo. Og os, der sidder og strikker op i noget. Altså alt hvad vi siger har jo, det har jo en betydning. Det har jeg da efterhånden lært virkelig, at altså, så vi som os som sidder og strikker, og jeg har fået det her tilsendt som reklame, fordi hun ville gerne have, at vi var nogen, der var strikket det op, sådan så vi kunne få og dele vores erfaringer med jer herude. Og jeg har ikke lyst til at sidde og sige alle mulige ting, men der er noget, der er et men med det her. Jeg kan så forstå, at Hårslev og Hårslev strik og Miss Nits piger har også haft strikket det op. Jeg ved ikke, hvad de har sagt om det. Det har jeg altså ikke lige helt været opmærksom på. Men den anke, jeg har med det her, den er Henriette fra Kilderik godt klar over selv. Og det er et spørgsmål om temperament simpelthen. Fordi hun siger, det er en del af alt det garn, hun har fået, har den anke, jeg nu kommer til lige om lidt nu. Jeg væver rundt, og det er en lang snor, jeg er i gang med, inden vi når hen til målet. Alt garnet har den samme anke, det som jeg synes er et problem. Så det skal man kunne leve med. Men hun siger, det er en del af, altså det fabrikken har sagt, at det er en del af deres, altså det look, garnet har. Og så må man leve med det, eller ej. Jeg ved sgu ikke rigtigt. Nu strikker jeg jo den her færdig. Jeg har jo fået det her garn gratis, og det bliver en super dejlig trøje. Og der er ikke noget der. Havde jeg betalt for garnet, så havde jeg måske tænkt lidt anderledes. Nu har jeg sat små, dutter ind her, alle de steder, hvor jeg synes, der er fejl i garnet. Nu skal I ikke tage højde for, at jeg har udtagningerne her. Dem skal vi ikke tælle med. Men både på forsiden og på bagsiden har jeg sat dutter, fordi der er altså nogle, der er sådan nogle udfald i garnet. Og det kan være svært at vise på skærmen. Og det virker måske ikke som umiddelbart noget, der er særlig voldsomt. Men der er altså nogle af dem, der er meget voldsomt, synes jeg. Der er der en dut. Sådan nogle små uldtotter, der stikker ud. Og jeg har en omme på bagsiden, som jeg synes er særligt voldsom. Den har jeg så trukket om på bagsiden. Og det kan man nemlig gøre, altså det er jo ikke fordi, når man møder dem på sin strikkevej, så kan man jo trække dem om på bagsiden, så de ligger, og så kan man ikke se dem. Men jeg synes det er meget, altså jeg ved sgu ikke. Min tanke var jo, da jeg sad og strikkede med det. Og først så tænker jeg, gud, det er bare det ene nøgle her, der er noget galt med. Men det er i alle farverne. Så det vil sige, det er jo ikke en enkeltstående fejl i en eller anden leverance på en af farverne. Så det må være noget, der er... Skal jeg lige den her ud, så jeg bedre kan se den. Det må være noget, der er kendetegnet for hele garnet. Og det virker som om, at der, det simpelthen bare er, altså, sådan som jeg tænkte det, da jeg så det, inden jeg havde talt med Henriette,
så virker det som om, der simpelthen bare er noget garn, der ikke bliver spundet ordentligt med i processen med at lave garnet til nøgler og alt det her. Og hun siger altså, at det sådan er alt det garn, hun har fået dernede fra. Så det må være en del af, altså ja, jeg ved, der er også nogle små, det vil jeg så sige, den her har talt med Vina om. Og Vina, hun er jo noget mere hysterisk, end jeg er i forhold til sådan noget med fejl i garn og din og den. Og der er ting, jeg kan leve med, som hun på ingen måde kan leve med. Der er for eksempel sådan en sort ting her. Og den har jeg slet ikke tænkt på som en fejl, fordi det gør det. Det virker som om, at garnet er tweeter lidt. Altså det har nok måske været, eller også er garnet farvet. Den her farve er farvet op på noget sort garn. Altså, jeg ved det. Det her, det var i hvert fald ikke en af de ting, hvor jeg tænkte, nå, okay, jeg kan godt se, den er der. Men jeg har sgu ikke betragtet det som en fejl, ikke før. Altså, Vina, hun spassede fuldstændig ud. Hun er noget mere, krævende end jeg, kan man vel godt sige. Så der havde vi lige en lille diskussion om, hvorvidt det var acceptabelt eller ej. Og der, lad mig sige det sådan, jeg er lidt mere, tilgivende. Men til gengæld, så synes jeg måske, at de her, som er alle vegne på, altså, jeg ved sgu ikke. Jeg synes, det er meget. Så jeg vil både anbefale garnet og ikke anbefale det. Eller det vil sige, jeg vil anbefale garnet, men jeg vil gøre det med den, med det forbehold, at hvis man køber garnet, så skal man kunne leve med de der dutter. Og eventuelt sige, fint nok, jeg trækker den om på bagsiden. Og det kan man måske også, men det jeg tænker jo lidt, det er jo, at når man så har den på ved bro, så arbejder maskerne jo. Og så vil det måske arbejde sig tilbage på forsiden, for det var der, det lå til at starte med. Omvendt kan man jo sige, når den her er færdig og bliver skyllet op, så vil den jo blive en lille, altså det er jo ikke fordi den filter. Men ligesom med alt det andet rå uldgarn, som er groft, altså rauma for eksempel, så vil trådene jo gribe lidt ind i hinanden, og så kan det være, at det simpelthen når at sidde fast på bagsiden, og ikke, altså det ligesom standser og låser sig fast om på bagsiden. Jeg ved, I ved sikkert godt, hvad jeg mener. Jeg har ikke lyst til at sidde og være alt for kritisk, fordi jeg synes også, at garnet skal have en chance. Det er så lækkert, og det er nogle lækre, fede farver. Der er jo mange flere farver, end dem, jeg lige har her. Jeg synes, hun sagde, at hun havde 24 forskellige farver at vælge imellem. Og jeg har også valgt de her farver ud fra, at jeg ville prøve at strikke en bluse i dortefarver. Det er så ikke helt gået, som jeg sådan troede, det skulle gå, fordi jeg synes jo, Dorte, hun er noget bedre til, end jeg er nogle gange. Og jeg tror, den grå ville jeg nok have haft valgt anderledes. Eller også skulle jeg have lavet en af de lysere farver, fixpunktet, og så have lavet den mørke grå være en del af stribeforløbet. Det bliver ikke lavet om, fordi jeg har mere koksgråt, end jeg har af de her, så der ville ikke være nok til, at jeg kunne lave en bundfarve i sådan en lys, for eksempel. Det bliver, som det bliver. Det bliver jo en trøje, jeg kan bruge, og jeg piller de der dutter om på bagsiden, skyller den, og så vil jeg jo, når jeg er færdig med at strikke den, så kan jeg jo tage den op igen og melde tilbage til jer om, hvorvidt de her dutter bliver på bagsiden, når man bruger den. Jeg vil tro, de egentlig filter sig lidt fast og sætter sig fast om på bagsiden, når de bliver skyllet op. Så måske er det ligesom den løsning, og så er det måske ligesom det, der er løsningen på det problem. Altså, jeg kan jo se her, jeg har sat de der små markører ind for at se, hvor meget er der egentlig på. Og det er jo forholdsvis meget, det drejer sig om på det lille stykke, jeg har strikket. Så det, altså, det handler, det skal man have. Det skal man altså simpelthen kunne tåle. Og så igen, der er også nogle om på bagsiden. Så ja. Det er sgu lidt et dilemma. Jeg kan godt. Jeg strikker den færdig og kan sagtens leve med det her. Fordi jeg har, altså, det er jo det, der sker, når man, det er ligesom, når man til jer derude, som er teststrikker. I får jo en opskrift, og så den får I gratis mod, og I så tester den. Måske får I endda noget garn. Der er jo nogen, der sender garn med som en del af prisen for, at I anbefaler, eller
tester opskriften igennem og påpeger fejl og mangler og omtaler den i jeres Instagram-profil eller podcast, hvad I nu har. Og det her, det er jo garn, der er blevet sendt til mig og nogle af de andre, fordi så kunne vi teste det og komme med vores tanker om det. Og jeg har det meget svært med at sige, at jeg synes, det er noget lort, fordi det er det ikke. Man skal bare være opmærksom på de der små dutter der. Fordi materiale, altså vi er jo over i, det føles, det er lidt i stil med Kavni-garnet. Det er lidt samme feel, det har, og tråden også. Den er lidt tyndere end det Kavni-garn, jeg husker, som jeg lige husker det. Nu har jeg altså ikke givet at finde det frem, bare for at sidde og tale om det. Men det har den her, det har den her ulde for, altså feel. Så ja. Den har jeg fået strikket på, men jeg har ikke strikket på den, siden jeg ligesom besluttede mig for. Det er måske en uges tid, jeg har haft at lade det ligge. For jeg skulle lige have fat i Henriette. Og jeg ville have talt om det allerede sidst. Jamen, så er det en uge, jeg har haft det liggende. Det passer. Jeg ville lige tale med hende først, inden jeg gik i gang med det her. Men farverne er der ikke noget galt med. Som sådan. Det bliver en rigtig vintertrøje, efterårstrøje, eller hvad man nu skal kalde det. Nøglerne er 100 grams nøgler, og der er 320 meter i hvert. I hvert nøgle. Det er 100 gram, eller det er 100% pure new wool. Og det er eco-friendly, og jamen, jeg skal komme efter jer, alle mulige ting. Der er ikke noget forkert at sige om noget som helst. De har alle de rigtige markader. Det er bare der, ja, ikke? Og her, når man ser nøglen, skal man jo ikke rigtig se det. Det er sådan, det dukker op. Det dukker sådan lidt op, når man hiver i trådene. Jeg vil sige, havde det nu været... Altså, man tænker jo ikke over det, når det er et flamé-garn, hvor det jo er hele tiden. Og her, der har vi et langt stykke, hvor der ikke er noget. Og det er derfor, man ligesom får den der tanke, jamen, kan vide det, om det er en fejl, fordi den... Det kun er sådan histen og pisten. Nå, nu gider vi ikke bruge mere tid på det. Dødlækker farve, dødlækker garn, og man kan få noget, et godt produkt ud af det. Så jeg strikker lystigt videre og viser jer the endgame, når det er færdigt. Ja. Oh. Så skal jeg vise jer. Jeg skal lige have lidt at drikke. Så lovede jeg jo, at jeg den her gang her ville vise jer noget strik, som er decideret fejlstrik, som jeg aldrig kommer til at gå med. Der er flere forskellige grunde til, at jeg har færdige ting liggende i mit klædeskab, som jeg ikke går med, og det vil jeg vise jer nu. Det første eksempel er et ud af to, der er virkelig grumt. Virkelig, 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 virkelig grumt. Jeg har vist den før, jeg har faktisk også haft den på et tidspunkt i podcasten, så det er ikke fordi, den har måske været brugt 4 eller 5 gange, og hver gang jeg har brugt den, så har det kun været fordi, jeg skulle sidde med den herinde. Det har ikke været fordi, jeg skulle have den på ude i verden. Og det er jo denne her fra pind til pind sag, som jeg lavede, der ser sådan her ud. Oh. Ej, der er en masse fnuller. Det er strikket i højlandsuld, og det er virkelig noget, der fnuller, tiltrækker sig. Så er der noget mohair med her. Ja, den ser sådan her ud. Og det er strikket ud af hovedet. Skal I se, det er den der forbandede sol, det kan være rigtig svært. Kan I se den her? Ja, det er strikket ud af hovedet. Og... i højlandsuld med en følgetråd. Og jeg startede med at lave halsen i perlestrik. Eller gjorde jeg nu det? Det kan jeg ikke huske. Nej,
Det gjorde jeg ikke. Den har jeg strikket på senere, fordi jeg havde lavet noget høj. Hvad fanden havde jeg lavet? Det kan jeg ikke engang huske. Det er jo flere år siden. Men den var blevet for stram, så jeg kunne ikke få den over hovedet. Så jeg har lavet en påstrikket. Jeg har lavet en påstrikket. Ja, ikke? Høj hals. Og så har jeg lavet ravlerudtagninger, hvor de ligger altså helt inde på, som sådan en V. Jeg har lidt svært ved at vise det, fordi jeg kan ikke løfte armene så meget. Men den, og det der stykke her, det kan jeg godt lide. Men jeg er da vildt irriteret over den der gule stribe her, ikke? Altså, hvad fanden har jeg tænkt på? Og så er der noget struktur, noget her nede i bunden. Jamen, den er helt igennem mislykket, synes jeg, fordi den så har lavet nogle udtagninger, og det stoppede jeg med. Og det gjorde det, altså, men jeg kan jo godt lide at strikke og eksperimentere. Jeg er ikke bange for, at ting ikke bliver perfekte eller noget, men nogle gange, så bliver det bare lidt kikset. Og den her, det var fordi, jeg ville prøve, altså da jeg strikkede den her, var jeg inde i en periode, hvor jeg eksperimenterede meget med det her med vandrette masker. Og det er super hyggeligt, meget langsomt og kan godt blive en lille smule irriterende til sidst. Men jeg synes simpelthen, den er fuldstændig off. Altså, fandme ikke, hvad jeg havde tænkt på. Jeg havde jo altså også lavet noget heroppe i halsen. Og jeg kan simpelthen ikke huske, hvordan det så ud, inden jeg lavede den blå høje hals her. Jeg bruger den aldrig. Jeg bruger den simpelthen aldrig. Jeg synes, den er pivgrim. Så den kunne jeg godt. Jeg ved ikke, fordi jeg har faktisk rigtig meget af det her garn tilbage. Det er noget garn, jeg har fået for mange, mange år siden. Så det er ikke engang, fordi det kan betale sig, ligesom sige, så kan jeg bruge garnet igen. Fordi jeg har jo fandme allerede, jeg har stadigvæk nok liggende til en hel trøje mere. Så at bruge tid på at sidde og pille det op, det gider jeg heller ikke. Så jeg kunne måske finde på at filte den, og så lave en taske. Altså lave en eller anden. Jeg ved det ikke. Det skal jeg lige tænke over. Lave en pude. Jeg har før lavet ting om til noget andet, når jeg har strikket noget, der ikke lige var helt som det skulle være tænkt. Jeg ved jo, der er masser. Jeg er jo ikke strikkedesigner eller noget, men jeg kan godt lide at eksperimentere. Men jeg ved, der er mange af de der professionelle strikkedesigner, de laver jo også mange fejlforsøg, inden de så rammer noget, de bryder sig om. Den her. Den er simpelthen, det er en af dem, der ligger og fylder i skabet, og det får den ikke lov at blive ved med. Den skal dø, skatten, på den ene eller den anden måde. Jeg kan filte den, og så kan man jo klippe den af, eller. Ej, hvor er der meget ro på, mand. Ej. Nå, det kan I jo selvfølgelig ikke se. Den er strikket på nogle ret tykke pinde, fordi det er jo, der er jo meget garn. Jeg tror, den er strikket på pin 6. 5,5 eller 6. Så den er jo også mega varm. Altså i dag, der sidder jeg med korte ærmer og den her på. Jeg har ingen strømper på, og jeg har det så varmt. Jeg sidder faktisk og tænker på, om jeg skulle have haft skruet. Jeg har ikke skruet op på varmen. Der er den samme temperatur, som der hele tiden har været, men solen har stået på hele dagen. Og så bliver der bare varmt i stuen. Altså, jamen, der er 21 grader herinde. Det er alt for meget til mig. Jeg plejer at have 18-19 grader i min stue. Nå, så den her kan jeg jo slet ikke bruge, altså. Så det, nu gider jeg ikke snakke mere om det. Det var en af mine fejlting. Den næste fejlting har jeg også vist jer før. Jeg ved, jeg også har haft den fremme før, fordi jeg er lidt stolt af den. Jeg synes, den er blevet så fin. Det er noget af det pæneste, jeg nogensinde har strikket. Så kunne jeg bare ikke passe stolsen, da jeg var færdig med den. Jeg startede med at strikke den i foråret 21. Da jeg var på keto, og det gik strygende forrygende med at tabe mig. Og så døde min far, og så tog jeg på, og så ved jeg ikke på en eller anden måde, så nåede jeg aldrig rigtigt at bruge den. Men jeg er virkelig stolt af resultatet. Den er så pænt lavet. Aldrig brugt. Simpelthen aldrig nogensinde brugt. Så den er, der er vi lidt derhen, hvor jeg, altså hvis der er nogen, der har lyst til at købe den, så må de meget gerne gøre det. Og jeg har faktisk et målebånd her. Okay.
hvor jeg lige kan se her. Den måler under armene. Den måler 3, 6, 9, 12, 120, cirka 120, 122 i brystmål. Men ja, jeg synes, den er så pæn. Og jeg har garn nok til at kunne lave en mere, men den er til gengæld strikket på små pinde. På en pinde 3, tror jeg det var. Og den tog lidt længere tid. Der er hæklet sådan nogle små fine bølger her. Og den er strikket i Linwool Multi, som er den her lækre, eller fine lyserøde, changerende uld, garn op fra, hvad hedder det, Garnusal. Og så er der en lyserød, fin baby lyserød, følgetråd Titicaca Alpaca med i også. Altså, den er blød, men man kan godt mærke, den er ikke super blød, fordi man kan godt mærke, der er høre i. Men det var jo også bare ment som sådan en trøje, en sommertrøje, man skulle have på udover, ikke? En sommerkjole. Altså, jeg er simpelthen så glad for den. Der sidder en enkelt lille knap heroppe. Hægtet transe. Jamen for helvede, og det ærger mig så meget. Jeg har den strikket rundt og klippet op. Og ja, og så er der den her Henriette-snoning, som jeg laver på, og har lavet på mange af mine ravlander. Hul. Ja, ikke? Kæft, jeg er træt af det. Men den der er også en af de ting, som jeg har liggende i mit skab. Aldrig nogensinde brugt. Men det er dog ikke, fordi jeg synes, den er grim. Det er simpelthen, fordi jeg ikke kan passe den. Det var så eksempel nummer 2. Eksempel nummer 3, det er jo så den her poncho, jeg ved, jeg fortalte jer om flere gange. Og der var en, der sagde, om der var, kom med, kunne man ikke gøre dit og datten. Nej, det grunden til, at man ikke kan lave de store redningsaktioner med den, det er, fordi jeg har strikket rundt og klippet op til ærme. Hænderne, sådan her. For det første, det er ikke blevet særlig godt resultat. Det var en af de, dengang var jeg stadigvæk ny i det her med at klippe op, og der kendte jeg ikke hækletrikket, så jeg klippede bare og gjorde ved. Altså, man skal lære, så længe man lever. Men det, jeg kan gøre, det er, at jeg kan jo klippe det nederste stykke af, og så kan jeg måske bruge den som sådan en sjælevarmer, fordi den er lavet i det vildeste luksusgarn. Sui alpaca og italiensk tweed. Begge dele er købt op hos Garnudsal, og den er strikket på pind nummer 300 eller sådan noget. Så, og den har jo udtagninger, sådan, så den ligger fint på skuldrene med sådan en snoning. Det er også bare strikket op fra ned, som sagt. Så det er det, der sker, når man laver sine egne eksperimenter. Skulle prøve forskellige strukturting. Og det kunne godt være, at jeg ender med at lave den her. Så den dog kunne blive brugt til noget. Men den er jo fasonsyet, eller fasonstrikket nærmest, fordi der er det her. Så altså, bevægelsesfriheden er sgu ikke sådan lige. Men den, det er jo død ærgerligt. Aldrig brugt. Jeg har fundet på en gang, hvor jeg var ude og køre på cykel, og jeg var nærmest ved at komme ud i et eller andet trafikuheld, fordi jeg ikke kunne bevæge armene. Fordi den ligger helt dernede. De der huller skulle have ligget heroppe et eller andet sted, så altså, ikke? Hvor ærgerligt, mand. Og varmt, det er den, så det er ikke en, man har på indendørs, bare for hyggens skyld. Ja. Jeg har garnet endnu. Jeg har faktisk stadigvæk en rest af det der sure alpaca, og jeg har også den italienske tweed, så jeg kunne godt lave et eller andet. Eller det vil sige, der kommer jo masser af garnstumper ud af det her, der bliver lagt her. Der kunne man måske godt bruge noget til en fiberredning på en eller anden måde. Der er en enkelt lille kontrast i af noget andet garn. Også noget meget kraftig garn, jeg har jo fra garnudsalt, noget uldgarn. Og så er der den der, jeg kan ikke huske, hvad det er. Men altså, der er masser af muligheder for at lave en redning på den. Absolut. Og den har aldrig været brugt. Det sidste, jeg har med. Nej, jeg har to ting med. Igen, den har jeg også, det ved jeg, det har også vist jeg et eller andet på et tidspunkt sidste år. Jeg var jo i gang med at hækle det her tæppe. Stripes, Colors and Squares hedder det. Øjeblik. Sådan der.
Og det er jo super pænt. Jeg er super glad for farverne, og til sidst så gad jeg bare ikke arbejde mere på det, fordi det tager bare en krig, og jeg gad ikke hækle. Så tænker jeg, jeg laver det da til en poncho, for jeg har set masser, der har lavet det her med at strikke sådan en lang rektangel, sy den sammen på skrå, og så får man jo en poncho, der ligger sådan her, med en flad side om på ryggen, og en spids ned foran, og det er jo fint nok, og så ligger den sådan. Jeg har aldrig brugt den, fordi pasformen er dødringen, og det er meget tæt hæklet, så der er, når jeg har den på, så sidder den, altså, det hele det her stykke er i vejen, faktisk. Der er et eller andet galt med den. Så den har jeg bare sådan haft, den ligger sådan slynget over en stol, og pynter lidt, men er fuldstændig ubrugelig, og det kan godt ærge mig lidt. Men det er hæklet i en tråd højlandtuld på en pind nål nummer 3. Og det er bare super ærgerligt, at jeg ikke har tålmodighed til at lige lave 5 baner mere og sy på, så jeg havde det til et tæppe. Og den sidste, det er endnu en strik, som jeg endte med at blive færdig med og ikke kunne passe. Jeg har haft den på en gang. Skal vi lige have fnulleret væk her og alle de lyse hår. Jeg tror, jeg har nået at bruge den en eller to gange. Og så tog jeg på, og den var i forvejen sådan en lille smule. Jeg ville godt have en model, der sad lidt til, ikke? Og hvor dum er jeg? Fordi det fik jeg så. Og så til sidst, så sad den så meget til, at jeg ikke kunne passe den. Og det er jo selvfølgelig min... Au, hvad fanden er det? Til sidst så, den har ligget i skabet, aldrig brugt, kun 2 gange. Det er jo min uletrøje, min havetrøje med uler på, som er strikket i Semilla Melange, eller BC's Semilla Soft, eller det er Garnusalt, der kalder deres Soft. Men det var jo en decideret havetrøje, som jeg ville strikke til mig selv. Og den er jo super lækker. Død lækker. Blød, det der garn, det er også, det kan man jo, altså, det kan man kun elske. Og varm, og der er ikke noget der. Strikke op fra og ned, frit fra fantasien. Der har jeg faktisk også brugt de der af mine riller. Og jeg har endda lavet ekstra udtagninger under armene. Og jeg har øvet mig på forskellige ting. Mit flerfarvestrik og lidt strukturstrik. Og så igen fik jeg lavet en hals, der var for smal. Så jeg havde svært ved at få den over hovedet, så jeg har strikket mere hals på, så den blev vid, og så måtte jeg bukke den ned. Og jeg bryder mig jo ikke om strik, som er med nedbukket rib eller nedbukket strik. Altså det bliver, for mig bliver det sådan noget, det bliver sgu for klodset, og det gælder alle. Så jeg går aldrig med strik, som er lagt dobbelt, men det var jeg nødt til at gøre med den her for at lave en redningssanktion. Og det er jo det, der sker, som jeg har sagt flere gange, når man bare strikker og eksperimenterer. Den er simpelthen så fin og dejlig og blød. Og ubrugelig. Jeg ved ikke, hvornår jeg igen kommer til at kunne passe det her. Altså, det kommer jeg ind på lidt senere. Men lige nu, der ser det sgu ikke særlig... der er ikke særlig optimistisk omkring det her med min vægt. Fordi, ja, min krop og medicin, det er noget lort. Så den ligger. Altså... Og der har den jo ligget fint. Hvornår var det at strikke den? Det er en 3-4 år siden. Nej, det passer ikke. Jeg strikkede den det år, min far døde. Så den er fra 21. Det er samme historie som med den lyserøde. Jeg kunne passe den, så døde min far. Så tog jeg på. Og så kunne jeg ikke passe den mere. Jeg har garn endnu, så jeg kunne jo godt teoretisk set strikke en ny. Og jeg har også sidenhen haft strikket i BC-garn til andre ting. Og jeg kan kun anbefale det på det kraftigste. Det er dødlækkert. Og det,
Når det sådan, når man strikker i det, så når det bliver skyllet op, så ligger det så også bare så pænt i maskedefinitionen. Så der er det ved det. Den her og den lyserøde, det er til salg. Hvis der er nogen derude, der gerne vil købe det, så sig til. Fordi nu, altså det kan ikke blive, jeg kan ikke blive ved med at have det liggende i skabet og gå og kigge på og ærger mig over, at jeg ikke kan bruge det. Og hvis det endelig er, at jeg taber mig igen, jamen altså det tror jeg ikke på lige nu. Så jeg må bare strikke mig en til. Jeg må bare lave det og så begynde forfra og lave en ny uletrøje til min have. Jeg kan heller ikke passe haven, så det kan jo sådan set næsten være lige meget, ikke? Men den her, den lyserøde, skriv sig til, hvis I gerne vil købe det. Det er, jeg kan lige måle og se nogenlunde. Det er de her brystmål, der hedder cirka 120. Det er jo bare et skud for hoften, for jeg har jo ikke nogen størrelse på, fordi jeg bare strikker. Den her, den er 100, cirka 62,6. Jamen, den er også, den er 124, cirka. Så, det er de to trøjer her. De er til et brystmål, og de sidder til. Det er ikke positivis, det er måske negativis, kan man vel godt sige. Ja. Sig til, hvis der er interesse. Og så kan jeg slippe af med dem, så de ikke ligger og flyder i mit klædeskab, fordi det er sgu da. Jeg er nået til et punkt, jeg tror faktisk, det var derfor, jeg begyndte at gennemgå det her. Jeg er nået til et punkt, hvor jeg ikke længere rigtig sådan, altså det er begyndt at vokse ud af klædeskabet. Jeg har bunker liggende andre steder end i klædeskabet med strik. Og sådan er det jo. Altså man kan jo ikke blive ved med at strikke og strikke og strikke, uden at man kan se det i sin, altså på hylderne efterhånden. Jeg har jo solgt en masse igennem tiden, eller ikke en masse, men sådan med jævne mellemrum, så ryger der noget ud, fordi så har jeg jo foræret noget væk, så er der nogen, der gerne vil købe noget. Og der er faktisk en af jer derude, som viste interesse for en af de der scrappy striber, jeg har strikket, som jeg ikke selv var så begejstret for i farverne. Og det er jo denne her, som er en kjole, altså en scrappy striber model kjole. Det vil sige, at den er short, den er cropped, og det er den her i de her lyserøde gule farver. Og jeg, den kan jeg sgu aldrig forlise med. Jeg har aldrig gået med den. Jeg har haft den på en gang, tror jeg, mens jeg sad i podcasten. Og så sidenhen har jeg ikke brugt den. Og det er jo bare et eller andet med. Hvorfor kan jeg så ikke lige arbejde med de her farver her? Det ved jeg ikke. For mig er der bare et eller andet, der ikke spiller. Og nu er der en af jer derude, der har været så sød at sige, at hun vil gerne købe den. Og det håber jeg, at hun ikke fortryder, var lige ved at sige nu. Hun skal lige tænke over det. Jeg har lagt en pris. Og enten vil hun give prisen, eller også vil hun ikke give prisen. så kan vi se det. Så bliver det sådan, som det er. Og faktisk så har den søde pige, dame, eller hvad hun nu er. Jeg kan ikke lige helt vurdere alt andet ud fra det der. Det er jo ikke altid, man kan det ud fra vores profilbilleder. Sådan hvor store er ja, ikke? Så det er lidt svært at sige. Men hun er så i gang med, siger hun, skrev til mig, at hun var i gang med at se alle mine episoder forfra. Og det har jeg sagt før. Jeg fatter ikke gider. Jeg er så, altså det er jo en kæmpe kompliment til mig, og jeg synes jo, det er fantastisk, at der er nogen, der gider at se det forfra, fordi særligt det første år, jeg kan slet ikke holde ud og se på mig selv, altså. Og så er der jo sket meget for mig i de altså 4,5 år, der er gået siden jeg startede. Og der er også sket en udvikling, jeg har været igennem nogle ting, som har gjort, altså, jeg synes for eksempel ikke selv, at jeg er så munter, som jeg var til at starte med. Men det er måske bare mig, der opfatter det sådan, når jeg sådan tænker tilbage. Jeg synes, jeg var gladere til at starte med, men det har sgu også været nogle lidt op ad bakketider. Men så siger hun så til mig, hun var nået til nogle af de episoder, hvor jeg sidder og laver tasker. Og jeg har jo syet tasker. Og der gik jeg så lidt kold i det sidste, eller i 22, fordi der er jo simpelthen så mange, der syer tasker nu, at man kan nærmest ikke. Man skal jo fægte sig frem med en le for og slip for. Altså, der er jo tasker alle vejene i alle mulige udgaver. Og jeg orkede næsten ikke at forsøge at have min plads også med de tasker, jeg syede. Men jeg har jo syet tasker, og jeg har hygget mig rigtig meget med det.
Jeg tror, jeg stoppede i forbindelse med inflationen her i 2022 om efteråret. Fordi så pludselig, så er det klart, så havde vi jo ikke lyst til at bruge penge på ekstra ting. Sådan. Så der var det ligesom om, at prisen på taskerne i forhold til, hvor mange folk havde meget af lompenge, den døde lidt der. Og så siden har jeg slet ikke haft genop. Jeg har slet ikke syet tasker overhovedet hele sidste år. Jeg har hygget mig rigtig meget med det. Og jeg synes jo, det smadrer. Altså, sidder lige og finder en fejl på den her. Den skal jeg lige have rettet mig. Og jeg synes jo, det er, jeg laver nogle tasker, som er anderledes end så mange andre tasker. Men der må jo for fanden også være en mæthedsgrad. Altså selv har, jeg har selv så mange tasker, strikketasker efterhånden, at jeg, altså, jeg har faktisk ikke brug for flere. Jeg mangler ikke flere. Sådan kan man også godt sige det. Men der, alligevel, så når jeg sådan sidder og er i gang med noget, så siger jeg, hvorfor? Jeg mangler da egentlig den farve. Og ja, det gør jeg. Men jeg har altså også samtidig rigtig mange tasker liggende på lager. Men hun spurgte, om jeg havde nogle tasker til salg, og jeg har én taske tilbage. Som, ja, nu sidder jeg lige, den er faktisk blevet lidt støvet, fordi den har ligget så længe. Ja. Jeg har én taske tilbage, som jeg har tilbudt, at hun kan købe, og det er den her. Altså, jeg opdagede lige, der var en lille tråd, der var lysnet, så den skal jeg lige have ordnet. Men jeg syr jo sådan nogle tasker, der er bløde, fordi jeg har ikke tålmodighed til at sy tasker, der er foret og kan stå selv, fordi det er ikke... Min symaskine, det er noget gammel lort. Altså, den er 30 år gammel, den kan det, den skal, men så kan den heller ikke mere. Og det der med at der er nogle ting, den bare ikke magter. Altså, vi er skridtet lige inden den begynder at ryge, når man trykker på startknappen. Så. Men den kan, og den, så jeg har fundet den her frem, og hvis hun vil købe den, så kan hun det. Og hvis ikke, så kan hun lade være. Men det kan godt være nu her, altså jeg har jo virkelig haft fornøjelse af at finde nogle gamle, og give mig selv tid og lov til at lave andet end strik. Altså det, for mig er mit liv ikke kun fyldt med strik. Jeg vil have nogle af mine gamle interesser tilbage. Nu jeg har det så fint med at sidde og tegne igen, og jeg forsøgte jo at lave puslespil. Det gik ikke så godt, fordi jeg kan ikke se ordentligt. Så den her til jul og i vinter, den blev lukket lidt ned. Men nu hvor jeg ikke har nogen katte til at rode i alle mine ting, så den eneste grund til, at jeg ikke har genoptaget det her syg fidus, det er fordi, der er en lille smule kaos over i nogle af de kasser, jeg har med mine syting i, fordi kattene har ligget og synes, det har været skide hyggeligt at ligge oven i de kasser og sove. Så der skal lige laves lidt styr på det, og gøres lidt rent og sådan noget. Men så kunne jeg godt finde på at tage det på, tage det op igen. Jeg har syet tasker siden 2020. Og det, jeg startede med at sy tasker, kraftigt inspireret af Ellen, så jeg vil ikke tage æren for at have opfundet den dybe tallerken, men Ellen, hun syr jo, Ellen The Dream Knitter, som også har en podcast, hun syr jo strikketasker. Ej, jeg har ikke engang nogen af dem her lige nu her. Nå. Men hun laver de her strømpetasker, strømpeprojektstasker i genbrugsmaterialer, og det inspirerede mig rigtig meget, og så har jeg sådan haft gået og selv har samlet sammen. Og der er nogle af jer derude, der har været super søde til at sende mig jeres gamle skjorter og gardiner og due og sengetøj og sådan nogle forskellige ting. Og så gik jeg jo i gang med at sy. Og jeg har så valgt at lave en model, som på det tidspunkt var der ikke var andre, der lige lavede. Fordi jeg ville ikke gå Ellen i bedene og overtage hendes lille niche. Og jeg synes jo både, det er vigtigt at anerkende, hvis andre laver noget, at man ikke laver et rip-off, fordi det bryder jeg mig ikke om. Jeg bryder mig ikke om at kopiere. Altså i hvert fald, kan man, hvis man laver noget, som er en kopi, så synes jeg det mindste, man kan gøre, det er at sige, at jeg har fået inspiration der og derfra. Og det er ikke alle, der gør det, skulle jeg helt så sige. Men det gør jeg, så det var Ellen, der ligesom gav mig ideen til, at man kan genbruge gamle materialer. Og jeg har så bare valgt at lave en taske, der har den facon som den her. Jeg har lavet dem i tre størrelser. En lille, det her det er en mellemstørrelse, og så en, der er lidt større. Her inde i, der er en gammel skjortelomme fra en af mine fars gamle skjorter. Og der er hele lommen bare klippet af selve skjorten. Og så er der jo rummet, som er skjortelommen.
Og så kommer der et ekstra rum, fordi den bliver syet på. Og så her er det stofrester, som jeg... Nu er det jo så langt siden, jeg har syet den her. Det her grønne, det er pudebetræk, som jeg har fundet nede i Røde Kors genbrug. Og så er der nogle stof her, som jeg... Jeg tror, det her, det, den her, den kommer fra Dorte. Hun havde en masse fra sin tid som patchworker, og hun sendte til mig. Og det her, det kan jeg simpelthen ikke lige huske, hvor jeg har fra. Og så laver jeg forskellige små ting. Bare fordi jeg synes, det er sjovt. Det er mine tasker. De har et lille særpræg, som er mit. Og det har alle de andre, der laver tasker også. De har også deres... Nogle mere end andre særpræg er det, de laver. Men en af grundene til, at jeg også har tøvet lidt, det er, fordi det tager jo tid. For mig tager det tid. Jeg bruger meget tid på at finde nogle farver og nogle stoffer, der passer sammen og som giver det udtryk, jeg gerne vil have. Og så sidde og lave dem. Jeg laver ikke 10 tasker i et hug, og så laver sådan en eller anden samlebåndsproduktion, hvor jeg så sælger, har en eller anden shop-update med 10 tasker, der så ligner hinanden alle sammen til forveksling. Det kan jeg slet ikke, det der. Jeg laver på inspiration, og de er unikke, og der findes kun en af hver slags af dem, jeg laver. Men jeg har bare ikke rigtig haft lyst til at sidde med det, hvis ikke jeg kunne få det solgt. Fordi så, altså igen, hvor fanden skal jeg gøre alle de tasker, jeg sidder og laver, hvis der ikke er nogen, der vil købe dem. Så derfor så har jeg haft holdt en lille pause. Men jeg tror, jeg har stadigvæk håbet om, at jeg får min førlighed igen. Og så vil jeg altså virkelig gerne have ryddet op og gjort klar, og så sidde over ved min symaskine igen. Så kan jeg veksle lidt imellem at tegne og sy og strikke. Så mine hænder og mine arme bliver brugt på forskellige måder, så jeg ikke får overbelastet musklerne ved kun at lave én ting. Men de her to ting, dem har jeg tilbudt en af jer derude, som har spurgt, og køber hun det, så er jeg glad. Køber hun det ikke, så er det også fint med det. Så skal jeg lige se her. Ja. Yeah. To ting tilbage har jeg. Den ene ting. Skal jeg lige se her. Nu fik jeg rykke på den her. Nå, nu kan jeg ikke. I kan jo godt se mig alligevel. Den ene ting, det er, at jeg ved, at Dorte kom med sin egen podcast her i den her uge, og vi havde aftalt på forhånd, at både hun og jeg ville kaste spørgsmålet ud i æteren igen omkring vores samstrik, der hedder Vær topberedt. Hun har som sagt kommet med en podcast i forgårs. Jeg kommer med en i dag, og jeg stiller samme spørgsmål. Men ud fra jeres svar... respons over på Dortes kanal, så er der noget, der tyder på, at vi også skal lave Vær topberedt i år. Men nu spørger jeg alligevel. Jeg vil meget gerne opfordre jer til her i kommentarfeltet nedenunder at skrive, om I har lyst, om der kunne være interesse for en sæson 3 af Vær topberedt, det vil sige en Vær topberedt 24. Og til jer, der er nye, og som måske ikke har været opmærksom eller har hørt om det, eller ikke har lige været forbi, eller noget, som ikke kender det, så er det en samstrik, der kører fra 1. marts til 31. maj. Jeg tror, det er det, vi bliver enige om. Vi har faktisk ikke lige nævnt det, jeg kan ikke huske sidste år. 1. marts til 31. maj. Og fidusen er, at vi strikker sommertoppe, som så er klar til, når sommeren rammer, i stedet for at sidde og strikke dem, mens sommeren er der, og så når man måske ikke at blive færdig med dem, før det bliver efterår. Så det er simpelthen at være på forkant med sæsonen. Det har vi kørt. Nu bliver det så tredje gang, vi gør det. Og ja, historien var jo, jeg har jo så været det her med, at det var faktisk dårligt at komme i tanke om det, eller kom med ideen i første omgang, og at det kunne være lidt fedt at sidde og strikke på noget, som så var klar til, at det skulle bruges. Og den var jeg jo med på, og det første år, altså, vi har jo haft virkelig, virkelig stor tilslutning, og det er vi er begge to meget, meget, meget glade for, at det blev taget så godt imod, og var måske også en lille smule forbløffet over sidste år, at der var interesse for at lave den igen. Jeg vil sige, min forbløffelse i år er jo så kun endnu større, fordi det ser ud som om, I jo fandme godt gider at gøre det for tredje år i træk. Jamen, så er det da det, vi gør.
Og vi har haft allerede sidste år brygget lidt på nogle forskellige alterner, altså lave nogle forskellige ting, der var nye i forhold til de første to gange. Og en af de ting, som vi bryggede på, det var, om vi skulle have et særligt tema eller fokus på en særlig designer. Der var nogle ting, vi rundede, som så gik lidt i vasken. Det var sgu ikke lige, det viste sig at være for, det blev for omstændigt, og det skulle helst gerne være noget, der var forholdsvis enkelt at være noget, der bare altså ligesom fungerede for os. Og derfor så bliver vi nu sådan, vi er lige gået lidt i tænkeboks. Vi starter jo først om lige lidt over en måned, så vi har, selvom det er skudår i år, så har vi lige, vi skal lige tænke lidt over, om der skal være et tema eller fokus på noget specielt. Men en af hovedidéerne er jo selvfølgelig, eftersom det er sommerstrik, at vi strikker i sommergarn. Vi er ikke helt blevet enige om, hvorvidt vi skal fuldstændig forbyde jer at strikke toppe i rå vinteruld. Altså det må jo i virkeligheden være op til jer selv, hvis I kan holde ud at have det på. Men jeg tror, vi går med, at det skal være sommertoppe i sommergarner. For ellers giver det ikke rigtig mening. Men den skal vi lige have låst. Den skal hende Dorte og jeg lige lukke helt ned og lægge fast, så vi kan melde ud. Men det, jeg lige vil vise jer, det er jo, at jeg allerede sidste år, jo, den sidste sommertop, jeg strikkede, inden jeg ikke gad det mere, det var jo en lille sommerbluse i det her elastikogarn, som man kan få op fra Knit by Heart. Og det er jo det, der ser sådan ud. Jeg strikkede en i chokoladebrun, og den var rigtig glad for, at jeg nåede at bruge den også meget. Og den havde jo, jeg strikkede den i chokoladebrun, for at jeg også kunne bruge den ud på efteråret. Og som sagt, så har jeg det jo varmt. Jeg sidder her midt om vinteren i sådan en kort en, så alt er jo relativt. Jeg kunne godt tænke mig en helt hvid sommerbluse. Så allerede sidste år, der købte jeg det her. Og det er altså, jeg har købt mit op hos Knit by Heart, som jeg skal nok lave et link til jer, som har de her, hun har rigtig mange farver at vælge med, og det er bare så lækkert. Det er svalt at have på, og nu skal jeg fortælle jer alle detaljerne. Det består af 96% bomuld og 4% polyester, og det gør, at der er sådan lidt, der er lidt bouncy. Nu skal jeg prøve at åbne for den her. Jeg vil sige, jeg har det lidt svært. De her nøgler, der er lagt, der er lavet, altså de her garnnøgler, man får på den her måde her. Jeg synes tit, de hurtigt falder fra hinanden. Og så har de altid de her labels eller mavebælter på med de her forbandede små spidser, som jo, altså man flår jo altid. Man kommer altid til at, jeg synes, de er åndssvage. Simpelthen, fordi man laver en hulens masse rod herinde i. Og det irriterer mig. Men der er de her mavebælter på. Og nu skal vi se. Jeg har købt en helt hvid, den hedder, jeg tror nok, den gik, jeg kan ikke huske, om hun kalder det, om firmaet kalder den knækket hvid eller hvad, men for mig er den så hvid, som den kan blive, uden at man bliver sniblet af den. Og den har nummer 36. De anbefaler pin 3,5 til 4,5. Jeg har strikket min i pin 4, tror jeg, fordi det er jo det, jeg altid gør. Og så siger de her, en størrelse 38-40, der bruger man 400 gram. Og det vil jeg ikke begynde at blande mig i, fordi som I ved, så bruger jeg jo bare, og strikker jeg jo bare, og bruger ikke. Jeg følger jo ikke reglerne sådan rigtigt. Den løber 160 meter på 50 gram, og det er Lana Grossa, der har lavet den. Og det er det her. Og jeg kan kun anbefale det. Altså, nu har jeg faktisk ikke været så skide skarp, at jeg lige tog min sommertop med fra sidste år og strikket. Det kunne jeg jo godt lige have vist jer nu. Men jeg har jo lige vist den for 2 uger siden, da jeg viste jer alt det, jeg har nået at strikke sidste år. Gud, du kan ikke huske det. Jo, gjorde jeg ikke det. Lige over nytår viste jeg, hvad jeg lavede sidste år. Altså min hukommelse, den er ikke længere end en centimeter, så det siger sig selv. Der er ikke ret meget at komme efter her. Skal vi se, jeg har en starttråd her. Se her, det er den der åndssvage, de der spidser der, de laver det her. Og det, altså det, det kan jeg ikke, det kan jeg ikke holde ud. Men det kan man ikke komme udenom, men tråden ser jo sådan her ud. Så den er meget sådan, den er elastisk, elastico.
Og den er bare, altså det er lækkert at strikke med. Selvfølgelig kan man godt være, altså det skal man jo se, man skal, hvis man strikker ligesom mig på meget, meget tyk, med pinde med meget, hvad hedder det, spidse, på meget spidse strikkepinde, så kan man selvfølgelig godt, skal man jo lige være opmærksom på, at man ikke lige fordeler tråden. Fordi den har sådan lige, den består af flere tråde, men altså personligt, det er ikke noget problem for mig. Jeg har strikket det her lystigt derudaf, det gik super hurtigt. Og det var nemt at strikke i, alt var godt, og det færdige resultat bliver pænt. Det eneste, jeg jo ikke bryder mig om, og det, nej, nu kan man ikke se det på den her, det er, at de her garner her, der er helt runde, jeg synes, det er svært at lave pæne udtagninger, som ikke er meget tydelige. Og det er jo et spørgsmål om smag og behag. Jeg ved, der er nogen, hvor det ikke, hvor man ikke, jeg kan vise det på den her. Der er nogen, det ikke går så meget på nerverne som mig måske. Altså så her, der ligger jo for eksempel sådan en udtagning der. Og det giver ligesom sådan et hul. Og jeg, altså, det kan ikke undgås, når man strikker i sådan nogle garner med rundt tråd. Og nu det her, det er endda superwash. Det er det her bomuldsgarn, jeg har, viser jeg frem ikke. Men her, der er det ikke så tydeligt. Der er lidt her. Og selvfølgelig kan det ikke undgås, men jeg synes jo, det bliver... Så den trøje, jeg vil strikke i det her, der vil jeg prøve at lave ravlandudtagninger i stedet for, fordi der ligger udtagninger nyt, så ikke som sådan nogle udtagninger i runde bærstykker over det hele. Det smager behag, og det er også et temperamentsspørgsmål. Men garnet, det glæder jeg mig til at skulle strikke op i. Og jeg har 10 nøgler i alt, så jeg kan bare gå i gang. Og jeg har også tænkt mig at købe en farve mere, fordi jeg tror også, jeg skal have en i... Ja, jeg kan faktisk ikke huske, om det er douche farver, eller om hun har klare farver. Jeg ved ikke endnu, hvad jeg vælger, måske. Og jeg har jo en svaghed for mange forskellige ting. Men måske den skulle være lyseblå, det ved jeg ikke. Nu er den her oppe på hylden. Det er lige to her. Sådan. Jeg har jo fået fyldt min reol med garn, som jeg har lyst til at sidde og strikke i lige i øjeblikket. Det kan godt være, når vi når hen til marts, at der så er nogle flere, der kommer lidt mere forårsblomst ind over. Der kommer nok noget mere gult op i reolen. Og lidt forskelligt sådan. Det er nogle krokus og noget syren og sådan noget. Men lige nu, der ligger det her. Og det er fordi, her på den her tid af året, der er det simpelthen bare, der er det frost. Der er det blåt og hvidt, og det kan jeg godt lide. Inden jeg lukker ned, så skal jeg lige vise jer noget garn, jeg har fået op, for at jeg får sendt. Fordi jeg vil jo slå op til et sjal i blåt og hvidt i det her garn fra Kilderik. Og det var den der Find Your Fate, eller var det Birds of a Feather? Det kan jeg ikke engang huske nu. Birds of a Feather, tror jeg det var. Og den er død. Den er simpelthen blevet pillet op igen. Det bliver ikke til noget. Men jeg vil stadig gerne lave et sjal i den her farve, og med en lyserød, nej, slutter, en anden lyseblå. Og så så jeg faktisk, at Amrit, hun har jo også Kilderik på lager i sin forretning. Hun har faktisk noget, hun har det, der hedder Silje, en strømpegarn, hængende i sin forretning. Og der fandt jeg den her lyseblå, som jo simpelthen bare er. Fordi jeg har andre lyseblå nuancer, men når man sætter dem sammen, så bliver de mere turkise i det. Og den her, den er bare fuldstændig perfekt lyseblå, der passer i som et match. Så jeg skrev jo til Amrit og sagde, at jeg er nødt til at købe sådan en her. Jeg må have en lyseblå, fordi jeg har jo... Jeg ved ikke, om I kan huske det, eller også har jeg bare fortænkt det, jeg ville fortælle det, og så har jeg ikke gjort det. Men jeg leder og leder og leder. Jeg har købt jo denne her andeæg op fra Ulomsorg sidste år, hvor jeg slog op til en trøje i vores sidste topberedt. Den trøje, den døde. Der var mange gode grunde til, at det gik fuldstændig galt. Den var bare ikke der, hvor jeg var. Men hvis man sammenligner den, så kan man godt se, at den er mere turkis i det. Så den skulle det jo ikke være. Så jeg skrev til Amrit og sagde, at jeg vil gerne købe den her. Så der skal slås op til et eller andet form for et sjal
i de her lækre, lækre vinter i blå himmel, høj himmelfarver. Og senere, når man ikke har isblå høje himmelfarver, så er det jo de tidlige blå, som er forårsfarver. Hvad nu hedder? Forglemmer jeg, eller hvad pågår den hedder? Meget, ja. Jeg er vild med det. Så det skal jeg have slået op til. Og så i samme moment, så har hun jo fået noget garn hjem, som jeg har haft pladet hende om i lang tid. Startede med, at hun fik sin kaskade 220 hjem. Og så siger jeg til hende på et tidspunkt, du skal altså prøve. Så fik hun også den der junkie. Den ved jeg ikke, om hun fik i samme hug, eller om hun købte den hjem senere. Jeg sagde til hende, du skal prøve at købe den, der hedder Cascade Heritage, fordi det er en strømpegarn, og den er bare så lækker. Og det fik hun jo så hjem her for, var det i slutningen af året eller starten, men her, ikke for ikke ret langt siden, der fik hun et godt lager. Et godt farvesortiment hjem af Cascade Heritage. Blandt andet i de her farver. Se lige! Woohoo! Er de ikke lækre? Simpelthen vinterfarver, vinterhimmel. Kraftigt. Og der altså, jeg ved, jeg viste jer, at jeg har... Jeg fik Gazal Happy Feet hjem, fordi jeg ville strikke strømper i farver, der matcher denne her blå. Altså, jeg mangler et par strømper i de her stribede nu, altså, der passer til det her. Men det her, altså, det kan jeg jo ikke. Det er jo simpelthen nødt til os, og det er så blødt. Det her, det kan man bruge til beklædning, uden at blinke med øjnene. Det er helt vildt med det. Det er jeg virkelig. Jeg har det jo også i nogle efterårsfarver, så det var ikke, fordi jeg ikke kendte det i forvejen. Men jeg måtte bare have nogle af de her frosty farver også. Og det er 75% superwash merino, og så 25% nylon. Og det løber jo de her 400 meter på 100 gram, så det er ligesom de her håndfarvede garner fuldstændig. Og... det kommer jo over fra USA, men der står, det er made in India, så der er et eller andet. Det er jo et amerikansk familieejet firma, står der her, som så får det lavet ud i Indien. Men de her farver her, ikke? For helvede. Så jeg skal da strikke flere strømper. Men om jeg har tålmodighed til at strikke dem i som gudrønstrømper, eller hvad jeg ellers laver, så skal det i hvert fald være... jeg skal være happy, have happy feet. Jeg har ikke nogen strømper i de... nu er jeg ved at strikke de der glimmergåsstrømper i blå med glimmer. Men ellers så har jeg jo ikke strømper i blå nuancer. Jeg har jo hele tiden... jeg har strikket lidt til jul, og så er det alt, hvad jeg har fokuseret på, det er jo sådan nogle efterårsnuancer. Og det går bare ikke. Så skal der fandme nogle sommer- eller nogle forårsfarver på pindene. For uden... at jeg er i gang med et par grå, dem har jeg også vist jer før, som jeg også gerne vil være færdig med. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved med at springe dem over. Altså, det er simpelthen så åndssvagt. Men nu har jeg sværget, at når jeg er færdig med de der glimmerglås, nu er jeg træt, så nu siger jeg mærkelige ting. Når jeg er færdig med de der glimmergås strømper, så skal jeg lige have kørt de der grå i stilling. Påskestrømperne kan godt vente en måned nu, selvom påsken jo falder tidligt i år. Nå. Altså, vi mangler jo ikke. Når man er kreativ, så mangler man jo ikke noget at lave. Tværtimod, så mangler man bare tid. Selv når man, som jeg, går hjemme. Jeg vil slutte af med... ja, jeg har ikke så meget at sige. Jeg vil slutte af med lige ganske kort og runde min lille historie omkring rheumatologen og behandling af det her muskelgigt, fordi det er noget lort. Jeg er trappet ud. Jeg har fulgt hans plan fuldstændig. Samtidig med, at jeg er trappet ind i noget medicin, så er jeg trappet ud af noget andet. Og det, jeg er trappet ud af, det er prednisolonen. Og der gik faktisk kun 24 timer, efter jeg havde taget den sidste prednisolonpille, så havde jeg ondt igen. Og det nægtede min læge jo så at anerkende, at det kunne ikke passe. Altså, det kunne simpelthen ikke. Det måtte være fordi, og der var meget vejen. Og så sagde jeg, men jeg kan jo mærke ind i min krop. Så.
Og nu får I den korte version, for jeg gider simpelthen ikke komme med en lang version. Men jeg fik jo så taget en blodprøve en uge efter, og der kunne han jo så godt se, at der var et eller andet med tallene. Men han blev ved med at slå fast, at det måtte være. Han troede, at jeg skrev til ham, at jeg havde haft, jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde til jer i forrige uge, men jeg skrev til ham, at jeg havde, jeg var nødt til at aflyse den oprindelige blodprøvetid om tirsdagen, for der havde haft været nedlagt med sygdom, og det troede han var influenza eller forkølelse. Så han tilskrev mit forhøjede infektionstal i blodprøven, at jeg havde været syg, og jeg skrev til ham, det har jeg ikke, jeg havde migræne. Og det mener jeg ikke skulle give nogen udsving på en blodprøve. Og så siger han, nu må vi lige se, nu skal vi jo ikke, altså, men nu har jeg så fået taget blodprøve her tirsdags. Og der siger han, at det ser ud som om, at min infektionstal er bedre, så det går som det skal, siger han. Og det er klart, det undrer jo mig, fordi jeg kravler jo rundt. Altså, jeg har lige så dårligt, jeg har lige så ondt, som jeg havde for 3 måneder siden. Jeg prøver så bare at være tålmodig, fordi det kan godt være, at det her medicin, jeg har trappet ind i, så bare er længere om at slå igennem. Han sagde, at der kunne gå i hvert fald 3 måneder, før man kunne mærke en effekt af det. Det kan jo godt være, at der måske skal gå længere end 3 måneder hos mig. Så lige nu, der kravler jeg rundt. Jeg kan ikke en skid, og alt gør ondt, og sådan er det. Det går lidt bedre om aftenen end om morgenen, så der får jeg lavet lidt. Men ja. Så det var den korte version. Jeg skal til en samtale med ham på mandag. Og så er jeg selvfølgelig spændt på, hvad han siger. Om han eventuelt vil ændre på dosis, og det medicin, jeg har trappet ind i. Jeg har læst lidt op på det, og på mig, så som jeg læser det, så virker det som om, jeg får en dosis, hvor der kun er et trit op til det, så kan jeg ikke komme højere op. Så nu må vi se. Det piner mig jo så bare rigtig meget, at det er det, jeg så, der er mit alternativ, fordi jeg bliver ved med at tage på. Og hvis ikke min hjerne kører rundt som i en centrifuge omkring, at jeg har taget rigtig meget på grund af prednisolonen, så kører den rigtig meget på, at jeg taber hår hele tiden. Så jeg er både tyk og skaldet inden længe, og så igen fødelagt mine tænder. Og ved I hvad? Sidste uge, altså jeg har haft en uges tid, hvor jeg simpelthen har været i mega dårlig humør. Det ved I, for det har jeg fortalt åbent og ærligt. Jeg har været pilleråden. Og det har selvfølgelig været, fordi jeg sidder og er magtesløs. Altså, jeg har jo mistet kontrollen over min egen skæbne, kan man sige på en eller anden måde. Og jeg ved, der er mange andre, der har det værre end mig, og lider af dødelige sygdomme, og der er også nogle andre, der, altså, men sygdom kan man ikke sammenligne sig med andre med, fordi vi reagerer alle sammen forskelligt på det, og jeg synes, det er svært at have ondt overalt hele tiden. Jeg er derfor spændt på, hvad han siger til mig på mandag, og så kan jeg jo bare sige det derfra. Jeg tror, vi skal lade blive ved det. Jeg kan lige runde af med, at jeg faktisk har skrevet en ting i min notesbog, som jeg egentlig har haft et punkt, jeg egentlig ikke lige havde lyst til at tale om. Men jeg kan godt lige runde den, fordi jeg lige fik talt om det her med helbredet. Og det er jo den udvikling, jeg har været igennem, siden jeg startede med podcast. Startede i juni 2019. Om et halvt år, så er det 5 år siden. Og der er jo sket meget på de 5 år. Der er sket nogle positive ting. Dem skal jeg lige huske. Koncentrere mig lidt om. Og så er der også det, der er sket noget, som jeg synes er måske knap så positivt. Og jeg kan godt se, jeg ser ikke mine egne gamle, altså når jeg laver indspiller en episode, så ser jeg den igennem for at se, hvordan, altså er der noget, der er helt åndssvagt. Og I ved jo, jeg kører dogme, så der bliver ikke klippet, og jeg redigerer ikke, jeg udsender hele lortet. Og der er hverken indledningsmusik, eller ekstra billeder, eller undertekster, eller noget. Fordi det er simpelthen, jeg må indrømme, jeg vil hellere bruge min tid på noget andet. Jeg fremstår, som jeg er her. Den I ser her, det er også den, jeg er i virkeligheden. Og der er ikke noget, der skal ikke perfektioneres noget. Men det er jo den måde, jeg vælger at gøre det på. Men jeg kan også godt se, at jeg synes, jeg kan huske, at de første år, der smilte jeg mere. Det kan også være, at måske var sjovere eller var gladere. Det kan faktisk ikke, altså, men hvis der er nogen, der har lagt mærke til, at jeg måske har været knap så munter og morsom og strålende og flagrende, som jeg var til at starte med, så har det jo sin grund. Jeg synes sgu ikke, der har været ret meget at grine af, men altså, og i sidste uge netop en af de ting, som slog mig, det er det her med, hvis man er sur eller i dårlig humør, så er det ligesom, det ligger lidt i luften, og så har man simpelthen bare at sørge for at skynde sig og blive i bedre humør igen. Fordi ellers, så går det jo ikke.
Og jeg, det er enormt anstrengende at bruge energi på at forsøge at være noget, man ikke er. Det vil sige, det, og det gælder jo alt. Det gælder også ens humør. Så jeg havde faktisk ikke lyst til at bruge en masse kræfter på at forsøge at blive i bedre humør. Jeg ville bare have lov til at være i dårlig humør, indtil det gik over. Det har jeg så været, og det er det gjort. Men jeg er måske ikke så sprudlende, som jeg var. Og det er nok, fordi jeg er en lille smule træt af tingene. Og så ændrer vi os jo også som mennesker igennem tiden. Og jeg har bare ændret mig rigtig meget i de her år, der er gået. Men jeg holder stadigvæk af strik. Og jeg synes stadigvæk, det er super sjovt. Det er det, jeg gør. Og jeg synes, det er dejligt, at I kigger med. Og jeg håber selvfølgelig, I hænger ved. Det ved jeg, I gør, for det har I forsikret mig om 1000 gange. Så det skal I ikke... Så vi, altså hvis ikke I var derude og kiggede med, så gad jeg i hvert fald ikke at gøre det. Så meget kan vi jo godt sige. Jeg vil så også lige melde ud. Nej, det skal jeg lige. Jeg havde jo besøg i går forresten. Jeg havde besøg af Esther, min veninde op fra Stævns, min haveveninde. Som ligesom jeg er hårdt ramt på fysikken, så hendes have har det heller ikke særlig godt. Så kan vi jo sidde her sammen og beklage os over, hvordan vi har haft været super haveentusiaster og nørder og med perfekte haver. Og det har vi så ikke mere. Så sådan er der jo så meget. Men hun havde en lille ting med til mig. Hun har lavet sådan nogle... Hun har haft indkøbt et eller andet sted en masse af sådan noget her. Så hun var gået i gang med at lave nogle maskemarkører simpelthen for at få lidt styr på dem. Så har fået en lille kat. Det er jo sådan en... det er taskebling. Og så havde hun de her ekstra blings med os. Og der var... Ja, jeg kan jo godt lide efterår, så der var jo sådan en her. Så er jeg født i løvens tegn, så der var også en løve. Så elsker jeg jo snevejr, så der var en snefnug, og så var der en, der hedder 2024 der. Og så er der sådan en her, fordi det er jo handmade, det jeg sidder og laver. Og så har hun så lavet en her, som er en snegl. Og så kan jeg jo spørge mig selv, hvorfor fanden har hun givet mig en snegl, hvis der er symbolik i alt det andet? Hvad symbolerer den her, symboliserer den her så? Er det fordi, jeg er blevet en kændesløv i bøtten? Eller er det fordi, jeg bevæger mig meget, meget langsomt efterhånden? Eller, jeg ved ikke rigtigt, Esther, hvad fanden har du gang i? Hvad skal den her betyde i forhold til alle de andre, som jo har en klokkeklar reference til mig? Hvordan fanden kan du få en snegl til at? Men ja, fik lige lidt bling fra Esther. Hun var her nogle timer, så kørte den hjem igen. Der var vi begge to døde trætte. Så vi fik lige snakket lidt om, hun har jo for øvrigt, hun broderer jo. Hendes helt store ting, det er at brodere. Hun kan godt strikke, men det bliver hasterklæder og kavles, fordi det er der, hendes kompetencer ligger. Og det er jo fint, hun har noget lækkert garn, som hun kan strikke af, og det gør hun. Men Esther har også, altså hendes helt store ting, det er at brodere, og det gør hun jo. Altså hun broderer rocker hurtigt. Og hun laver rigtig mange forskellige typer broderier, og det gør hun, ligesom os andre, der strikker, til hendes hænder nærmest bløder og får hård hud under armene, var lige ved at sige. Men hun har igennem flere år haft sin egen podcast med at brodere, og dem har hun kørt på engelsk og tysk. Nu har hun besluttet, at hun vil, der ligger rigtig meget arbejde i at være og lave podcast på 2 sprog. Og det kan du godt bilde mig ind, fordi jeg ved, hvad jeg lægger i at sidde her og bøvle bare på dansk. Som sådan her. Uden, og jeg redigerer, som sagt lige sagde før, jeg redigerer ikke, jeg klipper ikke, jeg har ikke alt muligt ekstra junk rundt omkring, og musik og alt muligt. Det kører bare, som det er, færdigt. Men at have 2 podcasts, den ene på engelsk og den anden på tysk. Altså det tager jo minimum en hel dag at sidde og optage det lort. Og Esther er sindssygt perfektionistisk, og det kan jeg sådan set også godt forstå, fordi hun er skolelærer, underviser engelsk og tysk, så det, jeg kan godt forstå, at hun er ærekær omkring, at hun er nødt til lige at se sine episoder igennem, fordi hvis det er, hun laver nogle sprogbøffer, det er måske ikke så skide smart, når det er, man... Så alle de der ting forstår jeg godt, men nu er Esther blevet en lille smule træt af tingene, så hun er begyndt op, og nu kører hun snart over og kommer med sin første episode, hvor hun taler broderi. Det bliver en lille smule af det, altså det broderi, det er the focal point, men der bliver også en lille smule strik. Og så er hun kreativ på så mange andre måder også, og det kommer måske også med ind over.
Hvornår hun udgiver den første episode, det ved jeg ikke. Jeg ved bare, at den er på trapperne. Og nu gider jeg ikke mere. Nu får jeg ikke mere for den 5 minutter. Nu skal jeg lige ud, og jeg skal lige ud og bevæge mig lidt. Hvad jeg nu kan. Jeg skal have lidt frisk luft. Skrue lidt ned for varme på radiatoren. Og så skal jeg have mig lidt frokost. Og så tror jeg, vi skal sige det. Hvor det. Jeg kan da sige så meget, at jeg har den her. Den kan jeg slutte af med. Jeg har masser af strikkekrus. Jeg har alle mulige slags. Både selv købt og nogle, jeg har fået. Den står ved min plads. Det passer meget godt. Den står herovre sammen med garnet. Kan I have det godt? Kan I have en rigtig god weekend? Jeg håber, I hygger jer. Og jeg vil rigtig gerne høre fra jer, om I også, jer der kigger med hos mig. Jeg ved, at mange af jer, der kigger med hos mig, I kigger også med hos Dorte. Men er der nogen af jer, der ikke kigger med hos Dorte, så vil jeg gerne høre fra jer. Gider I godt lige at skrive, om I også har lyst til at være med i Vær Topberedt. Og så melder Dorte og jeg selvfølgelig ud sammen på et senere tidspunkt her engang i løbet af februar. De helt specifikke detaljer. Så ja, det bliver sådan, det er for denne gang. Vi ses. Forhåbentlig om en uge, men måske først om 14 dage. Det kommer lidt an på. Ja, ikke? Hej, hej.